I over 100 millioner år var Danmark dækket af hav. For ca. 22 millioner år siden begyndte kampen imellem land og hav, og det vi i dag kalder Danmark blev til et landområde. Vi følger her to geologer, der forsøger at finde ud af, hvad der skete og hvornår. Højstrup, det er et sted, hvor en skrænt den vender mod vest, og som bliver eroderet i med, at vi har vestenvind i Danmark, og bølgerne slår på hele tiden. Og derfor så får man så et unikt geologisk profil, fordi det renser sig selv hele tiden. Der kommer friske blotninger hvert år. Det, jeg graver i her, det er gammel havbund, aflejret på omkring 10-15 meters vanddybde. Jeg kan se, at der er en masse små krebs, der har kravlet rundt her. Og det er det, der fortæller mig, at det her det er ude i havet, og at det er gammel havbund. Det er denne i forbindelse med Billund-formationen for 22 millioner år siden, da hele Billund-deltaget rykkede fra nord mod syd. Og vi er jo altså her i den nordlige del af Jylland. Herover så kommer vi lige pludselig. Vi kan næsten høre, at jeg skraber i et gruslag. Og det er det her markante gruslag, som vi kan følge og finde temmelig store sten i. De her sten, de er ikke transporteret hertil af havet. De er simpelthen kommet til via de store floder, som har ført sand og ler og grus ned mod Danmark fra Norge. Men der er ikke ret meget tilbage af de her floder, fordi at under den efterfølgende transgression, der er det simpelthen blevet omlejret, så det ligger i de her gruslag. Det er simpelthen en gammel havbund, og det er en havbund, som man kan følge over hele Nordsøen. Det er lerlag, som vi har her, som er fra lavserien lige ovenover gruslaget, der er der 10.000 vis af dinoflagellat cyster. Og det siger os to ting. Dels, at det faktisk er havaflejringer, vi har med at gøre her, fordi dinoflagellaterne levede i havet. Og dels har vi kunne bruge dinoflagellat cysterne til at datere prøven her med. Og på den måde datere gruslaget på det her sted, påvise, at det har samme alder som de andre steder, vi har fundet gruslaget. Esselbjerg, det er et aktivt teglværksgrav, hvor man henter materiale til teglværksproduktion. De lag, man kender fra Esselbjerg, de er noget ældre end det, vi lige har kigget på. Det ler, man finder i Esselbjerg, det er meget finkornet, det er aflejret langt fra kysten, så det består næsten udelukkende af ler. Der er næsten ingen sand i. Og det var på et tidspunkt, hvor hele Danmark var dækket af hav. Kystlinjen nåede måske sådan lige ned omkring Skagen, men så heller ikke længere. Så det meste af Danmark var dækket af hav på det her tidspunkt. I Vorevasbro, der ser vi faktisk den jyske højderyg, hvordan den består af de her gamle aflejringer. Og grunden til, at vi har flodaflejringer i det her område, det er fordi landet det hæver sig. Og når landet det hæver sig, så skærer floderne sig dybere og dybere ned. Grunden til, at landet hæver sig, sker i hvert fald samtidig med, at alperne de har en aktiv periode. Så der er flere områder, både ude i Nordsøen, i Belgien og Holland, hvor områder simpelthen hæver sig på grund af presset fra alperne. Ved Vorevasbro, der har vi jo de her gamle flodaflejringer. Og her kan vi også se nogle kullag, som bliver aflejret af sådan en sumpskov. Der voksede altså træer sådan med rødderne i vand, ligesom der gør Mississippi, Amazonas deltaget i dag. Vi havde et helt andet klima på det her tidspunkt. Det var meget varmere, end det var i dag. Og derfor har vi så også nogle helt andre træer og planter i det hele taget. Og den her sumpskov, den voksede altså langs med kysten. Og når træerne så døde og faldt ned,
så lå de og rådnede lige så stille, og så blev der dannet sådan et tykt lag af organisk materiale, der har dannet de her kullag. De er så senere blevet presset sammen, fordi der har været andre aflejringer ovenpå dem, så efterhånden er de blevet presset sammen og blevet til de her brunkul, som det er i dag. I de her brunkul ved vores bro, der kan vi også finde nogle hele træstammer. Og vi mener, at træstammerne er resterne af sumpcypresstræer, som altså også har stået her med rødderne i vand. Og det er jo helt fantastisk at finde sådan en træstamme, der er 21 millioner år gammel. Og den ligger her, man kan se årringene i dem stadigvæk. De er meget fint bevaret. Og det er de blevet ved, at kulstofatomerne inden i det organiske materiale er blevet skiftet ud med silikaatomer. Sådan en atom ad gangen, så man har bevaret de meget fine strukturer i træet stadigvæk. De dybe havaflejringer ved Hesselbjerg, gruslaget ved Hostrup og de tykke flodaflejringer ved Vorvadsbro viser, hvordan Danmark rejste sig for ca. 22 millioner år siden, og et nyt landområde blev skabt.